Ja, så overskriften på den her hedder Armbånd læser dit barns følelser. De armbånd, jeg har brugt i min forskning, det er jo ikke direkte linket til følelser, men vi kan måle på nogle fysiologiske signaler, som kan være relateret til, og det gør vi så for at opfange OCD-events hos børn. Viden kommer ikke ud af ingenting. Den skal findes. Så er jeg jo også sådan, hvad skal vi sige, talnørd. Så det her. Få her et indblik i, hvordan nogle af Danmarks førende forskere udregner, graver og analyserer deres viden frem. For hvordan ved de egentlig, hvad de ved? Det er 2-3% af befolkningen, der lider af OCD. OCD, altså Obsessive Compulsive Disorders, det er jo sådan nogle tvangstanker og tvangshandlinger. Det er der ikke hele tiden, men kommer i det, vi kalder events. Og typisk prøver man at behandle det med terapi. Det, vi gerne har ville med vores forskning, det var at undersøge, om vi kan detektere OCD-events hos børn, så man kan se, om terapien virker. Fordi hvis man ikke man behandler de her ting tidligere, så bliver det som regel kroniske lidelser. Så det, vi havde tænkt os, det var at have et armbånd, der kan hjælpe med at måle, om der kommer et OCD-event. Det her, det er de armbånd, vi har brugt, og det har så de her sensorer, som måler noget temperatur og vores hjerterytme og hvordan blodet strømmer. Og det er meget det, vi så bruger til at sige, jamen er der de her stressreaktioner? Stress og angst, det er noget af det, som udløser tvangshandlingerne. Vi har givet børn det på, og så prøver vi at lære fra data. Hvordan ser det så ud, når der er et OCD-event? Her har vi vores armbånd, som laver de her forskellige målinger. Electrodermal activity, som i virkeligheden måler, hvor meget vi sveder. Blood volume pressure, heart rate. Og så temperaturen i hudoverfladen. Og så lærer modellen at kende forskel på de mønstre, der så er i data herovre. Og i sidste ende kan vi så sige, at der var et OCD-event eller ikke-event. Mit arbejde, det er jo maskinlæringsdelen, eller den kunstige intelligens og statistikdelen. Hvordan finder vi mønstre i signalerne fra armbåndet, som ligner der, hvor der er events, til modsætning fra der, hvor der ikke er? I forhold til overskriften, I lagde ud med, vi er der, hvor de resultater, vi har fået, det kunne godt bruges til sådan en temperaturmåling. Hvor er vi henne? Går det fremad, eller går det tilbage? Og det kan man eksempelvis bruge til at se, om hvis du får noget terapi, jamen hjælper det? Eller er der noget, hvor vi skal gå ind og ændre på noget af terapiformen? Og så har vi oplevet, at det har givet nogle af børnene en større selvindsigt i, okay, hvornår har jeg de her tvangstanker, og så på den måde bedre kunne håndtere ens sygdom.